Hej og velkommen til det her lille kursus, der handler om, hvordan du kan undgå at falde i sukkerfælden, når energien den dykker på de her forskellige tidspunkter i løbet af dagen. Det her det er det første modul i et kursus på 5 moduler, og det er en introduktion til selve kurset i dag, og så vil jeg i de efterfølgende moduler gå ind i forskellige indfaldsvinkler til, hvordan du kan gribe det her an. Jeg hedder Bente, og jeg er alkaline coach, og det vil sige, at jeg coacher folk i en sund livsstil, som har fokus på kroppens syre-base-balance. Jeg interesserer mig rigtig meget for alle de her små sjove ting, der sker inde i vores krop med immunforsvar og med hormonbalance og med celler, sundhed på celleplan. Og så interesserer jeg mig lige så meget for, hvordan at vi kan leve på en måde, som ikke forstyrrer vores hverdag så meget, og som alligevel tager højde for den viden, vi har om sundhed i dag. Den udfordring, som det her lille kursus handler om, det er det, som mange står i, at selvom at du i store træk måske lever sundt, og har et rimelig fokus på sundhed i løbet af dagen, så oplever du alligevel de her daglige dyk i energien på tidspunkter, hvor du faktisk både forventer dig selv, men også har brug for, at du har energi til at køre videre. Og det er lige præcis de situationer, hvor man er tilbøjelig til at gribe til et eller andet hurtigt, som booster energien, og det kan være noget sukkerholdigt, eller noget kaffe, eller andre ting. Det kan ske måske om formiddagen eller midt på eftermiddagen. Det kan ske, når du sidder i en bilkø på vejen hjem fra arbejde, og du har svært ved at holde øjnene åbne, men det kan også ske, når du henter dine børn, eller når du kommer hjem og står over for aftensmad og de andre opgaver, der er, når man først er kommet hjem. Du ved jo selv, hvornår på dagen af dine udfordringer kommer. Det er lige præcis de her situationer, hvor energien ryger ned, at vi er så tilbøjelige til at ryge på de her hurtige løsninger, som vi godt ved ikke er gode for os på den lange bane. Det kan være brød, kage, stykke chokolade, snackbar. Det kan være sodavand eller koffeinholdige ting, kaffe eller energidrikke. Det er som regel produkter med et højt sukkerindhold, med tomme kalorier, som ikke er fuldt op af god næring, eller kunstige sødestoffer, som jeg mener, man skal holde sig langt væk fra. Der er rigtig mange forskellige snackbarer på markedet, som giver sig ud for at være sunde. Og det er jo fordi, der er et stort marked for de her hurtige løsninger. Men det er langt fra dem alle, der virkelig er sunde, tværtimod. Og jeg vil anbefale, at man kigger grundigt på ingredienslisten, inden man kaster sig over sådan en. Jeg vil undgå de kunstige sødestoffer, og så vil jeg undgå produkter, som har for mange ingredienser, eller som har ingredienser, jeg ikke kan udtale, eller som jeg ikke ved, hvad er. De bedste bud på en snackbar, jeg har set, er en snackbar med 4 ingredienser, som er dadler, mandler, hampefrø og chiafrø, og ikke andet. Når vi så den ene gang efter den anden støder på den her situation, og vi stadigvæk ikke har forberedt os på den, og derfor griber til det første, det bedste, så får vi lavet nogle vaner. Og det er de vaner, jeg gerne vil hjælpe dig med at ændre på. Du er ikke alene om den her situation. Det er lige præcis der vi kommer i de her situationer, som 7-Eleven og kiosker og tankstationskiosker, de lever højt på. Viljestyrke alene er ikke nok, når du står i selve situationen, i hvert fald ikke altid. Der opstår sådan en indre kamp mellem din primitive instinktstyrede hjerne, der ved, at du har brug for noget energi, og som gerne vil have den hurtigste løsning. Og så er den mere bevidste, viljestyrede del af din hjerne, som siger, at
det er ikke sundt for dig at tage den småkage, eller spise det chokolade, eller drikke den ekstra kop kaffe, som holder dig vågen om natten. Jeg mener, at du er nødt til at træffe nogle bevidste valg, hvis du vil ændre på det. Og det er nogle valg, som også inkluderer, at du ser på, hvad du gør på andre tidspunkter af dagen. Og du også forbereder dig på, at situationen den vil opstå, at du har brug for noget næring på et eller andet tidspunkt. En anden ting, jeg lægger vægt på, det er både på det her kursus, men også i min coaching i al almindelighed, det er, at det ikke er meningen, at vi skal være perfekte. Det er ikke meningen, at man skal gøre alting. Det er meningen, at jeg kommer med forskellige indfaldsvinkler til det her, og at du så finder de ting, som føles rigtige for dig, og som føles som om de vil være overskuelige og nemme at gå til for dig. Så du har en rimelig chance for at få succes med det. Og så at du oplever, at det faktisk gør en forskel. Og at du derfra får lysten til at prøve nogle af alle de andre ting af, som måske kræver lidt mere af dig. Det er nok for i dag. I morgen der skal vi kigge på den første af de her indfaldsvinkler, og det handler om vores blodsukker. Jeg glæder mig til at se dig.